Godmorgen 5 dage. Vi arbejder med geometri, og dagens læringsmål, det er, at jeg kan tegne og måle en trekant i GeoGebra. Jeg kan måle vinkler af forskellige polygoner i GeoGebra, og det er så det, vi skal gennemgå i dag. Før I selv skal i gang med at lave nogle opgaver, så vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man egentlig bruger det her program, så I skal alle sammen lige følge med. I finder lige computere frem, og så åbner GeoGebra, som I alle sammen burde have hentet ned på jeres computer. Er alle klar? Super. Det første vi gør, det er at højreklikke, og så fjerne akserne. Det gør vi på den her måde. Så klikker jeg på akse, og så er det væk. Har alle fået dem væk? Super. Så går jeg herop i fanen og finder den, der hedder polygon. Og så klikker jeg lige på den. Og så klikker jeg 3 steder hernede. Og til sidst, så skal I huske, at I skal tilbage til jeres første punkt, så vi får dannet en polygon. Og i dette tilfælde en trekant. Og nu, det som jeg tænker, vi skal prøve at gøre her, som jeg sagde tidligere med de her læringsmål, det er, at vi skal egentlig finde ud af, hvor store vinklerne de er. Hvis vi gerne vil finde ud af, hvad vinkel A den er, den måde vi gør det på er først at vælge punkt C, fordi at så er linjen fra A over til C, det er så den, der hvor vi lægger vores vinkelmåler, hvis vi gjorde det i virkeligheden. Og så klikker vi punkt A bagefter, og så til sidst, så kommer den lille grønne frem, og så klikker vi op i punkt B, og vælger den som vores slutvinkel. Og så finder vi frem til, at der nu er 51,7 grader fra mellem punkt C og punkt B. Så nu tror jeg godt, I alle sammen selv lige kan prøve at arbejde lidt med det her, og se hvordan I så skal lave opgaverne.